Så er det blevet tid til en unboxing af det nye Alien Colonia Marines. Ja, jeg synes, jeg bakker sådan ud. Lad os prøve at open that. Come on. Og det er Peter, der filmer. Say something. Hello. There's a plant. Nå. Og ja. Prøv at se, det er faktisk aliens alt det her. Sweet. Så. Og vi sætter den her. Og åbne den. Du sad ikke lige for mig lige hvad der var. Det var fint, jeg skulle lige der. Come on. Ja, sådan der. Og så. Yeah. Good work, Chappie. Thank you. Og så prøver du ikke at lande dig længere tilbage måske, eller er det fint nok det der? It's fine. Prøv herovre først. Alien Colonia Marines. Og ja, det skinner faktisk. Prøv at se. Shiny. Ja, nu mener jeg alt det her. Sådan ligesom, selvom man åbner den her, så har... Jeg skal lige skubbe det til siden her. Læg det her. Dammit. Og lad os tage... Så har sådan en her mappe. Det er Marines. Det bliver sendt til Marines. Nej, jeg ved det sgu da ikke. Der er også noget her nok. Fuck that. Åh, det er koder. Ej, så er det der koden står. Hvor nede? Så der den? Jo, man gjorde sgu det ikke. Nope. Hvad er det? Det er noget træning, sådan noget. Nå, fuck that. Så ligger det alle koderne bare her. Nej, Google er det røv. Jeg ved ikke, okay, jeg tænker, lad os tage den der til sidst. Og lad os lige åbne den her, tænker jeg. Limited edition. Fuck yeah. Nå, lad os. Okay, så skal vi lige se, om der er noget kodestas i. Jeg når ikke at få det lavet her. Det gider ikke. Det var der. Her. Der. Og jeg ved ikke, hvor der er mere koder. Ikke flere strøm her. Ja, sådan der. Så åbner man den. Og så er der manual spiller. Med baggrund er der meget fedt spiller. Hvad? De der æg der. Cool. Fucking klamt. Og man har egentlig røvkede det. Og så her. Den her kode har jeg fået med. De der, nogle kendte nogen fra Toren. Jo, Toren. Det er ham, den overlever. Spoiler! fra toren af. Ham der næren der, ham der chefen der. Og Hudson, det er den eneste, jeg kan huske navnene, fordi han er ham der. Game over. Game over, man. Ja, og så ham der, ham der går med den der motherfucker-maskine. Ja, som yeah. De også. Okay, det ser jeg mere. Den her, og den der. Lad os brænde op. Lad os se, hvad det er for noget. Marine stats. Ja, det her mærke, de har på deres trøje. Det der. Yes. Ej, ja, det er over sådan der. Det er sådan noget, hvad hedder det nu? Nu skal jeg lige se. Jo, sådan her. Det er de der... Mærker, det er ligesom spider-agtigt. Cool. Det lader sådan noget stof. Jeg kan ikke mærke det her til sådan noget.
Det er ikke til ung. Jo, nok bare. Og jeg prøver at mærke. Det er sådan noget rigtig... Faktisk meget awesome. Det er ikke sådan noget plastikagtigt, det er sådan noget, når man så putter sådan en, jeg ved ikke hvad det hedder, putter en faste tøj, men det skulle jeg ikke tænke mig. Måske hvis jeg bliver soldat, kommer ind i militæret på sådan noget, se, jeg er Marines. Nu skal jeg lige se, hvad fanden alt det her. Og så, what the fuck, så er der et billede, jeg tror, kan, er det muligt at se for dig? Det er sådan et billede af en rede. Man kan godt se, hvad jeg skal forestå. Et billede af en rede. Det er ikke Mission Time. Jeg ved ikke, hvad det er. Og her. Jeg tror, det er en ordre. Jeg tror, det er... Prøv at se på det. Mission briefing. Det er simpelthen, ja, det er briefing. Ej, hvor awesome. Så sådan noget, så får man sådan en sådan noget i fronten, og tænker, nå, det er det her, vi skal. Det fik du sgu da også i din Halo. Ja. Så har jeg fået et kort til det, så. Og den der rumstation, man skal ind på. Blueprint. Nu skal jeg lige se. Awesome. Jeg kan ikke bare sidde og se det sådan noget. Så er det bare spejlet med. Dammit. Dammit. Nå. Awesome. Oh my god. Her skal jeg have skrevet min ting. Kan jeg fornemme. Og så er det hængt op derhjemme. Awesome. United States Colonial Marines. Fuck yeah. Awesome. Hvad er det der? Der? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad er det overhovedet? Be the face of your country. US Colonial Marines. Det er så fucked. Shit. Awesome. Nå. Lad os lige tjekke den her ved. Det er den der figur der, man får med. Motherfucker. Jeg kan ikke slå Assassin's Creed, men det er stadig awesome, fordi det er Alien. Ja. Yeah. Awesome. Når man lige... der er altså også mange detaljer på Alien'en faktisk. Kan man se dem ordentligt? Kan jeg prøve at holde den op i lyset? Ja, gør det. Under lyset. Ja, så kan man lige få lov til at se noget af dit rum. En lille smule. Så her. Skal jeg ikke lige rykke den til siden? Jo. Skal vi lige se det her. Ej, den er sgu også. Cool. Det ligner bare i stedet for at... Marine, som smiler, hvis du kan du se ham. Åh, nu bliver det lige tydeligt. Så tryk på den. Så bliver den sådan tydelig der. Nej, den er så stille og skarpt. Man kan dårligt nok se hans ansigt. Nej, fuck det. Der er i hvert fald masser af detaljer på. Så står der Alien Colonia Marines der. Og der er faktisk virkelig mange detaljer på selve robotten. Det er egentlig vanvittigt. Det er noget skrøbeligt stas. Den er fed. Cool.
Awesome. Nå, men... that was that.